Velkommen til uge 6. Først ser vi på udviklingen i de 6 markedsindeks på års- og månedsbasis. Vi har 2 indeks, der stikker af opad. Det er den blå S&P 500. Den handlede for første gang i historien over kurs 5.000. Og den røde, der følger efter, det er det danske T25 indeks. De to vil opad. Nedad går det for den grønne. Der er det norske indeks, og det er faktisk så meget nedad, at vi kan se hernede, at OBM nu er i en bærtrend. Men vi er jo fortsat kun cirka midtvejs i måneden. Sverige kommer derefter som lidt faldende, men vandret gående. Det tyske DAX-indeks er svagt stigende, og efter en god stigning er det finske indeks også faldet lidt tilbage. Så der er ligesom noget, der peger opad, noget, der peger nedad, og noget, der sådan bugter sig i midten. Den udvikling kan vi også se på det næste opslag. Her har vi de 6 markedsindeks igen, med de 2, der stiger, de 2, der falder, og de 2, der går vandret. At forskellen er store, kan vi se heroppe i faktaboksen, hvor S&P handler med en markedsstyrke på 92, mens OBM har en markedsstyrke på 20. Det er markant. Der er derfor både positive og negative signaler at læse ud af ugens analyse. Markedsindekset falder en lille smule. Olieprisen stiger en lille smule. Dollaren stiger en lille smule. Den norske krone falder en lille smule. Den svenske krone stiger en lille smule. Og sådan er det lidt uafklaret, hvad retning vi skal. Ser vi på sektorudviklingen, altså de 10 industriers udvikling, så kan man se i de 2 ovaler, at det er som i dansk politik, det er ikke på fløjene, der skabes resultater. Det er samlet inde i midten, og med en pæn fordeling, og med gode fremgange, både for healthcare udstyr, og for biotech, og for defense. Tallene fremgår af boksene her under, hvilke aktier det er, der trækker denne udvikling. Ser man på de samme aktier stillet op uge for uge, så kan man se, at der er nogle aktier, der kører igennem trods røde tal i markedsindeksene, og der er andre, der er mere berørte af markedsudviklingen. Det taler næsten for sig selv, men det er interessant at læse tallene både vandret, hvor meget er det steget og faldet i ugens løb, hvor meget er det steget og faldet over til dato, og endelig hvor mange af aktieselskaberne er i køb på månedsbasis, det er den nederste linje, og på ugebasis, det er den nederste af de øverste. Ser vi på de samme aktier stillet op med regnskabstallene ud til højre, så er der jo 3 grupper. Øverst de aktier, der indgår i modelporteføljen, de er sorteret efter regnskaber, så vi har det stærkeste regnskab øverst og det svageste nederst. I porteføljegruppen, der kan vi se, at Equinor har svært ved at holde sin månedskøbssignal, den momentum både de seneste 20 dage og de seneste 3 måneder er faldende. Selskabet kan ikke holde sin bulltrend og optrend, og der er ikke noget købssignal i sigte. Sådan har det faktisk været hele året for denne aktie, der er nede med 14%. I midtergruppen har vi de selskaber, der har et positivt månedskøbssignal, men ikke indgår i porteføljen. Det er altså herfra, man skal hente kandidaterne. Og vi kan se, at den øverste er BioGaia, som jo er rykket ud af porteføljen, fordi den nåede sit kursmål. Men den vil i den her gruppe hernede være langt den stærkeste aktie. Og nederst har vi så den gruppe, der endnu ikke har noget månedskøbssignal. Og den gruppe er i øvrigt svagt stigende. Bemærk, at Norwegian bliver ved med at stige, er op med 37% i år. Og også Hemnet Group, altså den svenske boligsøgningsportal,
har klaret sig fint år til dato. Ser vi porteføljen, så kan vi i nederste halvdel se regnskabet, og hvis vi ser ude til højre, den yderste kolonne til højre, så har vi afkast år til dato. Og der er jo stigninger i langt de fleste, og selvom det faldt i denne uge på grund af Mærsk og Equinor, så er der jo andre, der holder væksten oppe. Hvis vi ser på kolonnen til venstre, så er det udviklingen i ugens løb. Equinor falder med 7,8%, Mærsk med 11%, men til gengæld stiger Kongsberg-gruppen fra defense-sektoren med 10,9%, og vi har også en stigning på Demant, som er healthcare udstyr, på 12,9%. Jeg synes, det illustrerer meget godt robustheden i porteføljen, at man ligesom har fordelt sin risiko på de forskellige sektorer og de forskellige industrier. Ugen var havde faktisk den næsthøjeste stigning i årets løb, og bemærk også, at hvis man tager de solgte aktier med, så er vi oppe med 7,3% år til dato. Blandt ugens købskandidater er der ikke så meget at nævne, i hvert fald ikke når man ser på regnskabstallene. De er ikke prangende, og det eneste skulle måske være, at GN Store Nord er jo, og Ambu kommer jo fra den sektor, der klarer sig fint, og det er jo positivt, men til gengæld er regnskabstallene ikke så gode, som det kunne være. Det var ugens hurtige gennemgang. Jeg håber, det er inspirerende, og siger tak, fordi du lyttede og så med.